der er nogen, de tvangsindlægger motion på arbejdspladserne. Ikke? Jeg tænker, at piberygning et kvarter efter frokost. Altså, man går helt sådan... Du kan ikke være stresset med en pibe i hånden. Jeg hedder Manduela Ria Kusk. I folkemunden der bliver jeg bare kaldt Mandu, og jeg er pibemager. Altså, jeg kom i gang med at lave piber, fordi jeg var piberyger i virkeligheden. Og så ville jeg gerne prøve at lave en pibe selv. Og så bankede jeg på ved en, der hedder Poul Ilsted i Svendborg. Jamen, jeg spurgte, om han ikke lige kunne vise mig, hvordan man lavede en pibe. Og det, han lurede sgu lidt ved det der. Og så begyndte jeg at komme ved ham. Og så efter noget tid, så spurgte jeg ham, om jeg ikke kan sådan komme rigtig i lære. Fordi jeg vil fandme gerne lære det ordentligt, i stedet for sådan noget halv-aftenskolesagtige ting, ikke? Og det kom jeg så. Altså det, der sådan både fascinerede mig og fangede mig ved piber, det var sådan skønheden, og så også hele den der læren om materialer. Altså i mine øjne er det jo små værker. Altså, piber er jo mit liv nærmest. Altså, piber betyder... Jamen, se dig omkring. Altså, hele mit hjem emmer af piber, ikke? Jamen, altså, piberrygning, det er jo altså for alle. Mænd med skæg og dårlig tandstatus, dem er der flest af. Men der er også andre. Og der er også kvinder. Altså, når man tænder en pibe... efter en travl dag, så er det jo fordi, du lige tænker, nu trækker man lige stikket, og nu skal jeg fandme have lov til at sidde i 5 minutter. Altså, når du tænder den, så bliver der bare den der fryd. Altså, og min personlige rekord i at holde ild i en pibe til konkurrence er lige knap 2 timer. Altså, jeg har vundet det måske 5-6 gange, tror jeg. Jeg vandt der i år. Jeg vandt også sidste år. Så har jeg vundet det amerikanske mesterskab 5-6 gange også, tror jeg.